Og så skal den så være 10 millisekunder inden. Sådan der. Perfekt. Og den her skal så også være på samme længde som den her, selve de to tekster. Man kan så også selv vælge, om der skal være flere tekster på. Det kommer så an på en selv. Så kan man så også skrive noget andet her i tekst nummer 2. For eksempel, ja, hvad hedder effekten her? Cool intro. Yep. Og så skal vi så selvfølgelig også have nogle effekter. 2 effekter på selve teksten. Den ene, det er så også den der TV simulator der. Måske så skulle vi så have sat effekterne før at vi kopierede teksten. Men det er lidt for sent nu. Så gør vi faktisk nøjagtigt det samme, som vi har gjort ved baggrunden her. Sætter de lodrette til 0. Og de vandrette skal heller ikke være så tydelige igen. Bare 5. Det her skal vi ikke råde med. Den her, den må også gerne komme op på 900. Og den her bare på 0. Og static, den skal vi overhovedet ikke have. Som man nok ser. Det ser fuldstændig gammelt ud. Så krydser vi. Det samme skal så også gøres med den der. Så. Og når jeg, så mangler vi så også lige den anden effekt, som hedder Light Rays, som jeg allerede har lavet en tutorial om. Der er så mange forskellige, som man kan vælge om her. Man kan så også bare gå ind og herunder video event fix. Tryk på den her. Så kan man også lave nogle nye nogle. OK. Så skal vi så også have den lidt mere kraftig. Sådan der. Det skal så sættes til at komme helt hen fra siden af. Trækker vi hen. Og sætter den til den anden side. OK. Det skal så også gentages med den anden her. Det kan vi lige hurtigt gøre. Vi sletter bare den her igen. Kopierer den her. Indsætter. 10 millisekunder inden. Og redigerer teksten til det nye her. Og så kan vi så også se, at den der flash overgang, den mangler. Det går vi så ind og bare sætte ind igen. Sådan der. Og nu mangler vi så også selve lydeffekterne. De er faktisk rigtig vigtige. Dem kan man så også hente på forskellige hjemmesider. Den bedste hjemmeside, som jeg kender til det, det er nok den, som hedder soundsnap.com. Der er 100.000 af forskellige lydeffekter. Det er hvad som helst, man kan finde derinde. Ja, I må tage og besøge siden, der er simpelthen meget at kigge igennem. Så prøver jeg lige at finde de lydeffekter, som jeg har hentet og brugt til selve den intro, som vi så i starten. De hedder så whoosh eller swish. Den som jeg har brugt, det skulle gerne være den her. Lad os prøve at høre. Yes. Den har jeg så gjort kortere ved at holde kontrol inde og trække den langsomt ind her. Præcis. Så har jeg så kopieret den og sat den hen til det næste flash her. Så også i slutningen her. Der skal nemlig så også være en til flash i slutningen og i starten. Og det er også bare hard flash, som så også skal være 10 millisekunder inden. Så det kun kommer sådan et blitzblink.
Skal det passe ordentligt? Perfekt. Og så kan man så også som det sidste indsætte en baggrundsmusik, hvis man så også vil det. Det har jeg så også tilfældigvis også. Jeg har mange lydeffekter, som jeg kan se. Det var den her, som jeg brugte. Så kortede jeg den sådan ned her til, indtil det der beat, der begyndte. Det er også en god idé at sætte musikken til at, eller de der flash-effekter til at komme i de der beats der. Det giver sådan lige sådan en ekstra fed effekt. Så også forkorte den hertil. Og så lave sådan en stille og rolig udgang. Sådan der. Så lad os så lige prøve at køre den igennem en gang. Ja, det ser meget passende ud. Så kan man så selv sidde og sådan finjustere den, så den passer til beatet. Det var ikke helt ligesom den intro som i starten her i filmen, men det her det er bare sådan det grundlæggende med effekter og sådan noget, hvad man skal. Det kommer så også an på hvad det er for en musik som man har i baggrunden. Men det var sådan set bare alt det som jeg havde her for den her gang. Og hvis I har mere brug for hjælp, så kan I bare kontakte mig inde på YouTube. Ellers så ses vi nok senere en gang. Yep. Vi ses nok. Hej hej.